Gutter, Yes. er I klar? Fuldstændig. Nu kører vi på. Ja. Tusind tak først og fremmest, fordi I har lyst til at være med. Selvfølgelig. Altid, det ved du. Og det er jo på min højre side, er det jo Mads Budolfsen. Jeg elsker din trykfordeling. Ja, din Men, trykfordeling Det er fint. fra Automind. Ja, tak. Og jeg har jo hidkaldt dig, fordi du også ved en masse om elbiler, og vi skal snakke lidt om det, men mest af alt branchen. Yes. Og så har vi Sølvtjuka Gudmundsson Ja, tak. på min venstre side for EOC Nord, Autobranchens videnscenter. Udviklingscenter. Også videnscenter nu. Ja. Velkommen også. Så Tak. Tak fordi du igen vil være med. I har begge to været med før, så I er jo i den grad genganger, hvilket er fedt. Så I kender gamet, så vi går bare i gang, tænker jeg, eller hvad? Vi føler os, vi er venner af huset. Ja. Det synes jeg, ja. Vi går bare i gang. Fantastisk. Jeg kan høre, din kone kalder i baggrunden, Mads. Ja, tak. Ja, jamen, hun har det med at sidde og skrabe lidt. Ja, så hvis det er den lyd der. Ja, det. Altså, vi skal også lige, vi har en tilskuer i dag. Kan du ikke lige introducere vores ene tilskuer? Ah, men det er fordi, vi har Sebastian med. Ja. Og Sebastian, han er lige på besøg i dag, fordi han har været op og sige hej til nogle kursister. Sebastian, han fungerer som training power manager ved NCG. Det lyder Og fandme. han har lov at være publikum. Det er årets titel, yes. Jeg kan godt lige sige Ja. af det. Så tak, fordi du også har lyst til at være med, og lige bliver og støtte os. Ja. Vi har inviteret en hel masse, men det kunne blive til en. Ja, jo, men altså, den ene er jo så også mega vigtig. Kæmpe plus. Ja, absolut. Ja. Nå, gutter, er I klar til de her? Lige nu har jeg 6 spørgsmål. Det kan være, der dukker flere op undervejs. Og det første, det er virkelig seriøst. Er I klar? Fuldstændig. Er det ikke korrekt, at de der underviser dem, der skal sælge meget bedre, er de rigtige undervisere, og ikke de tekniske undervisere, som I er? Det tror jeg, Nej, godt det- kender selv svaret på. Ja, skal vi uddybe det? Nej, Mads. Ja, men altså, vi kan da godt gå i gang, men altså, vi må jo bare lige indrømme her, at når man skal sælge en elbil i dag, for eksempel, så er tekniske kompetencer jo ekstremt vigtige. Så jeg synes jo, at en ting det er, at du kan sælge, og ved, hvordan man skal sælge, men du er nødt til at vide noget om det teknik, der er i bilen. Og det er det, vi hører en gang imellem fra teknikerne, at dem, der sælger bilen, de ikke ved nok omkring teknikken i køretøjet. Så ofte så havner der en masse spørgsmål ude på værførens bord, som så henter en tekniker. Så der er helt klart, de kunne godt blive bedre til at lære noget teknik også. Og det var sjovt, for du sagde det faktisk lige før, inden vi gik på også. Ikke? Men nu tænker jeg også... Ja, det kunne publikum jo ikke høre, kan man sige. Nej. Jeg tænker også lidt på mig selv som værende den underviser, der ikke underviser teknisk, men jo som så... Men det er jo derfor, at du en gang imellem sælger en lang mail med 34 spørgsmål, man så kan bruge en 8-9 aftener på at svare på. Jo, men det er jo fordi, jeg er jo sådan ikke... Gud, jeg har åbnet en YouTube-kanal, og nogen spørger om elbiler, hvad fanden gør jeg? Ja. Så men jeg kommer ud til den mindste, man kender. Ja, det. Jeg kan godt høre, at jeg skal have tjekket min spambox. Det tror jeg, at den har ligget der, for jeg prøvede dig først, og så svarede en masse, ikke? Det må den ligge der, ja. Gutter. Men tak for det svar. Men i hvert fald, så det jeg kan følge lidt op, og der kunne godt være lidt mere til generelt den salgsundervisning, og også sælgerne, hvor man også godt kunne skubbe lidt til det tekniske også. Ja, altså det er bare så meget teknik i bilerne, og plus at kunderne ved rigtig meget om dem. Ja. Så du bliver bare, det bliver lidt pinligt, når du så ikke ved det. Ja, sådan kan det. Men så kan vi jo tage den videre på læring og på kompetenceområdet. Er vi nu lige nu et godt sted i branchen? Jeg vil sige, på læring og kompetence, nogen er. Jeg vil ikke sige, at alle er. Der er helt klart plads til mere. Vi er et sted, hvor vi sådan for alvor skal til at tage stilling til, om man vil arbejde med elbiler eller ej. Også altså i forhold til lærlinguddannelse, så bliver der lavet lidt om her efter sommerferien, hvor at man som lærling skal tage stilling til, om det er en EV-vej, man skal gå, eller en ICE-vej, man skal gå. Så jeg vil sige, at vi er på vej i den rigtige retning, men der er helt klart plads til mere. Så vi er ikke helt i balance endnu. Nej, det synes jeg ikke helt. Nej, og så kan vi også tilføje, at hvor man før havde et værksted, hvis nu vi bare snakker om et større værksted, måske med 10 mennesker ansat, så har vi jo været for lang tid tilbage, hvor vi havde 2 rigtig dygtige, skarpe svende, der var gode på teknik, og så 8, der kunne skrue. Og nu når vi hen til der, hvor der skal være 8 rigtig, rigtig dygtige teknikere, og 2, der bare kan skrue. Så, hvad skal man sige, dæk og bremser, og den del af det fylder mindre, og evnen til at eventuelt kan håndtere noget garanti, følge op på noget fejlfinding, lave en skobmåling, og hvad nu ellers der må til, det er så meget mere vigtigt nu for en større og bredere del af mekanikeren. Så vi så jo, at Sølve og mig har kørt mange autoteknikere holdt sammen. Der var jo en
det vi kaldte autoteknikere dengang, på et værksted, et større værksted. Og så var det nok. Nu skal de have 4 eller 5, eller hvad det nu måtte være. Så man kan sige, de skal også specialisere sig i nogle andre ting, hvor som Mads siger, vi har mange autoteknikere sammen, og det var meget motorstyring. Det var fejlfind, det er diagnose på motorstyring. I dag, ja, de skulle også bruge en computer dengang, men hele bilen er en computer, så det er langt mere over i IT, man skal bevæge sig hen, og med elbilerne og deres teknologier, elektrikere. Altså, det er en helt anden måde, man skal arbejde med køretøj på i dag. Og hvordan kan det komme som chok så? Det tror jeg heller ikke, det gør. Men der er jo nogen, der har glemt at åbne avisen, og måske lige kigge ud og kigge lidt på statistikkerne på, hvad for nogle biler, der bliver solgt. Og derfor kan man jo bare se, at der er jo der sker jo virkelig, virkelig meget med den bilpark, vi har i Danmark lige nu. Og vi er jo gået fra, at man efter finanskrisen og op igennem 10'erne jo også købt små minibiler. Altså Volkswagen op, alle de her minibiler, Kia, Picanto og Hyundai IT og alt det der, det solgte jo bare helt vildt godt i de år der. Og nu er det jo mellemklassebilerne, der sælger. Så folk er gået fra at køre i en op, til at have en ID4 som en almindelig bil. Så derfor så er der bare kommet det mere udstyr, og derfor er det jo blevet mere og mere, som Sølve han siger, det er jo en kørende computer, og det er jo flere computer, der består af. Og så er en ting, at du så kan fejlfinde på det køretøj, du står med, men du er også nødt til at undersøge, okay, men kunne der ligge en opdatering? Skal jeg undersøge, om der skal en opdatering til? Der er så mange parametre, du skal være inde over. Ja, og hvordan kommer vi derhen, Sølve? Fordi det er jo, I virker jo super kloge i to. Det er også derfor, jeg er inviteret. Jeg mangler bare et svar. Jamen det er, at der skal investeres i teknikere. Der skal investeres i teknikers uddannelse, sådan at de kommer afsted. Nu er vi et sted, hvor at efteruddannelse er nødvendig. Jeg kan sige, de nye unge mennesker, der kommer i gang med branchen, de stifter jo kendskab til EV-køretøjer og alle de her ting, som Mads han nævner med kørende computer og opdateringer osv. Med det samme i deres hovedforløb, når de kommer ind på skolerne. Men der er rigtig mange modne teknikere derude, som egentlig har behov for at komme afsted på efteruddannelse. Så der skal være en mester, der kan se fidusen i. Mads, det er din kone igen. Jamen, jeg beklager noget. Kom hjem. Der er et eller andet, hun rigtig gerne vil sige lige nu, kan jeg mærke. Vi skal have nogle mestre derude, nogle indehaver derude, der virkelig koster penge i de her teknikere og får dem afsted på efteruddannelse. Jeg er helt med på, at der er nogen, som stadigvæk skal skrue i alle de andre mekaniske ting, men der skal virkelig bruges energi på efteruddannelse. Hvis ikke man gør det, og det er nok, du spurgte en masse tidligere, hvordan kommer vi derhen, og hvorfor er vi der ikke endnu, og de her forskellige ting. Jeg tror, der har været rigtig mange, som har tænkt, jamen der kører x antal 100.000 ICE-biler på vejene. Der er masser at lave. Bilerne er der. Og de har bare været for langsomme, nogle af dem. Og nu står de så der, nogen og næsten panikker, og nu skal der gøres noget. Ja, for der er jo stadig ICE-biler, men det går stille med stærkt. Jamen, det gør det. Jeg var ude på et frit værksted i morges, og han sagde, at jamen, der går 2 svender og en lærling. Jamen, vi har i snit 3 til 5 biler inde om ugen, altså elbiler, og laver service på. Og det er et værksted ude på landet, hvor man tænker, I har jo nok at se til bare i forretningsmotorbiler, ikke? Men 3 til 5 om ugen, det er mange. Så der er behov. Vi snakker nemlig også om, hvordan får vi kan lærlingen komme på efteruddannelse, inden han er færdiguddannet. Min svend skal afsted. Hvad skal han på? Fordi vi vil gerne være med. Så det kræver, at indehaveren virkelig investerer i deres folk. Et kæmpe ledelsesansvar er vel det, jeg hører. Jo, men det er det, og så er det jo også omvendt, at nu kan man så sige, så kommer man på kursus, og så står Sølve og fortæller om, hvordan man reparerer en batteripakke. Og så kommer du hjem, men det er jo ikke det samme, som du så kommer hjem, og så kan lave det med det samme. Så den anden del er jo, at det kræver jo også ekstremt meget investering i, og til at have tålmodighed til, at det her det bliver implementeret. Du kan ikke bare lære det hele på skolen, du kan ikke komme på efteruddannelsen og få det hele hældt ned i turbanen. Du er nødt til at sørge for, at der også bliver givet tid til det, når de kommer tilbage, og at det kan blive implementeret på værkstedet, der kan blive investeret i det udstyr, der nu skal til.
Så det er jo rigtig, rigtig meget, der skal til efterfølgende også. Og det synes jeg tit, at der hvor vi også ser det halter. At vi kan godt bruge x antal kroner på at komme på et efteruddannelseskursus, men så få købt det udstyr, der skal til, og måske få brugt allermest det tid, der skal til. Det er svært. Men så kan jeg springe ned, fordi så springer jeg lige et spørgsmål over. Det skal I nok få. I slipper ikke for det. Tak. Men for så kan jeg jo netop, fordi for der er jo, lige nu er der jo relativt hedder det lange ventetider. Det er jo også det, jeg hører, når jeg selv får lov. Noget sted hører man jo om 8 uger plus. Man snakker om 90-100 dage på en diagnosetekniker, hvis man har et eller andet virkelig stort problem, som ikke kan klares ved det. Men ifølge jer, har vi ikke for travlt til ude i branchen lige nu til at bruge tiden, som det I to siger, eller skal man vente på hovedet og sige, at vi bliver nødt til at gøre det, uanset hvor mange ugers ventetid vi har? Fordi lige nu går det vildt for sig derude. Jo, det er jo det her med, at du kan sige, når du så kører i de processer, som du så gør på nogle mærkeværksteder for eksempel, hvor alting det bare kører derudad med en eller anden nogle gængse fejl eller sådan nogle ting der, det glemmer man at lære af, fordi at man har så mega travlt. Så man glemmer at stoppe op og lige kigge på, hvad er det egentlig, vi står og laver. Så vi kører egentlig bare på, og så følger de guides, der nu er, og glemmer måske lige at stoppe op og tænke, okay, hvad er det egentlig, jeg står og laver? Altså, vi har jo set, og nu bliver det selvfølgelig teknisk, men tusindvis af gange, at der kommer en tekniker ind og skal på et kursus omkring sådan noget som aircondition. Og den er helt klassisk, og du spørger så holdet efter, er der nogen af jer, der laver meget aircondition? Ja, det gør vi gør ikke andet, og det er altid mig, der står på maskinen, og jeg laver 7 biler om ugen, og bla bla bla. Og så kommer du klassen rundt, og så spørger du, okay, hvad er trykket så på et aircondition-system, der virker? Det er der så ikke nogen, der kan svare på, for det har bare været en automatisk proces. Jeg ved ikke, jeg tror, hun siger, at der er kaffe. Jeg ved det ikke. Jeg vil mærke fugle, du har. Du er simpelthen til at sige. Men så kommer de ind, og så ved de ikke det alligevel, fordi jo, det er godt, hvad de laver det, men processen er automatiseret, så de har egentlig ikke stået og kigget på noget. De har bare tastet tallene ind på maskinen, og så gør maskinen resten. Ja. Og det er også det, vi oplever her engang. Ja. De følger guide, men de ved egentlig ikke, hvad de gør. Desværre. Ja, og der har vi det med at sige, at man følger en guide. Det er jo meget typisk for teknikerne i dag. Der er en fabrik, der har udstukket nogle retningslinjer for, hvordan tingene skal repareres. Og så tænker man ikke over det, fordi man sætter bare processen i gang, trykker på det, man nu skal, og så kører det. Man tænker ikke over det, der ligger bagved. Og det er det, som Mads og jeg har brugt overvis på at prøve at lære de her teknikere. Hvad er det, der ligger bag? Prøv lige at tænke over det, du ser. Tænk over det, du måler. Mads nævnte skop tidligere. Jamen, for at man kan bruge skop, jamen, så kan man også vide lidt om, hvad er det, man har med at gøre. Og der synes jeg, at der kunne man godt bruge noget mere træning. Jeg tænker også tidligere, fordi nu har jeg jo lige haft æren af at undervise nogle hold, nogle service, eller nogle personlige serviceteknikere, hedder det jo der, hvor de er. Og noget af det, når de snakker om, når de synes, de er effektive, og det er ikke for at være efter dem, det er jo, I ved jo, I kender mig, så det er i hvert fald min, der er bedste hjerte. Men de synes jo, de er effektive, når de har en bil hængende og højt op på liften, som er i gang med at tømme olie af, og så går de lige ind og lader fejlsøger på en bil, der holder nedenunder. Jeg kan jo godt op i mit hoved tænke, er det virkelig så godt? Jeg kan godt se, det er effektivt, og man kan, kunden, der kigger ind, kan se, okay, de har fandme gang i den, de prøver alt, hvad de kan. Men i den periode, når man har de to ting stående, så vil jeg jo påstå, så lærer man i hvert fald ikke noget. For det er jo ren automatik. Det kører jo rent automatik, for der har du jo ikke tid til at tænke. Altså, der skal jo bare produceres. Og det er jo det, der er udfordringen, hvis der er en ventetid på 14 dage, 3 uger, en måned. Og det er et gode sted. Ja, det er jo det. Og så har vi også, vi har jo nogle super dedikerede mennesker derude, der for alt i verden vil have nogle kunder ud at køre. Og så tænker de, jamen det der med lige at få lært, hvad det er, vi egentlig lærer den proces her, det lærer vi lige i morgen. Og der står nok ikke en værkfører og siger, ved du hvad, Peter, sæt lige tempoet ned, pyt med den ventetid. Nu synes jeg lige, at vi skal lære lidt af den her proces. Så sidder jeg herover og spiller lidt guitar, og så kan du lige stå og måle lidt med skobe imens. Det sker jo ikke, vel? Spiller du guitar selvfølgelig? Ja, det gør jeg. Ja, det gør han rent faktisk. Ja, det er også, jeg mente nok, der var et eller andet. Det var derfor, hvad kan man sige, den kom. Ja. Den kom der. Ja. Den har jeg nogle gange med. Take it away. Jeg har den nogle gange med. Ja. Så laver vi en bitte nummer der på værkstedet. Jeg kan fortælle dig, at du så bør overveje sådan en byd Ato 3 Evo. Der er en guitar i døren. En byd, siger du? Hvad er det? Nu skal vi lige være... Nu skal vi lige have... BYD. Ja, okay. Build your dreams. Men der er en guitar i døren. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt, ja. Jeg har prøvet at smide lidt Smoke on the Water, men der mangler en streg. Det er der altså, det er ikke kun på Evo'en, bare lige til orientering. Er det ikke den om, så har jeg ikke kørt nok i dem. Nej, det er bare også på den gamle. Anne-Grethe. Ja.
Men jeg ved også, du sagde noget inden, også, altså vi også kan tage med, fordi der er jo endnu en sidegevinst af at have, eller en sådan en udhensigtsmæssig sidegevinst ved at have så travlt, selvfølgelig det vi lige stod og snakkede af, og det er jo så vores kære lærling, som jo også bliver taget måske for meget med i produktionen, hvis jeg skal tage lidt på det, du siger. Ja, altså vi har nu en branche, der skriger på arbejdskraft, og har gjort det i nogle år efterhånden. Vi skal jo selv lave den arbejdskraft. Altså, vi skal jo selv bygge vores kollegaer. Og jeg mange steder, selvfølgelig ikke alle steder, men mange steder, der har man så travlt med at skabe den der bundlinje, som det nok drejer sig om i sidste ende. At man glemmer lidt det her unge menneske, der render rundt imellem bilerne og imellem teknikerne. At man mangler ham, den voksne tekniker, der tager det her unge menneske under vingerne og lærer op. Man mister for mange, synes jeg. Og det kan simpelthen ikke passe, at der er så mange unge mennesker, som ikke duer, han har sagt. Fordi der er mange, der stopper igen i faget. Jeg synes, man skal kigge lidt ind her, og så få lavet de der dygtige teknikere, bygge dem op. Men det er også, hvis det går stærkt derude, så er det jo også nemt at sætte en lærling til at producere mere, når de får tid til at der skal skiftes dæk, der skal skiftes olie, og det er det, man lærer lærlingen. Og så gør han det over et hjørne, og så er det det. Ulempen er så, at når man så sætter ham til noget andet, kan man sige, jamen så ved han ikke, hvordan man skal gøre det. Fordi han har aldrig fået det vist. Han er ikke blevet lært ordentligt op. Han har prøvet det på skolen, men det er 8 uger siden. Og så duer han ikke til noget, fordi han kunne ikke finde ud af det der. Og det ser vi desværre. Det synes jeg, det så man siger, lige nu kører der VM i fodbold, det ved jeg ikke, om nogen af jer ser. Jeg tror ikke, nej, præcis. Jeg vidste, der var et eller andet. Men der kan man sige, hvis man skal tale det fra sportens verden, så er det jo det der, at de bruger jo lang tid mere på at træne, end rent faktisk vi ender jo med at gøre det stik modsatte i branchen, ikke? Vi spiller kamp hele tiden. Ja, og så er det jo, vi glemmer, at vi tror kun, at vi skal træne, når nu vi er på kursus. Ja. Og det vil så sige, at hvis vi sådan ret seriøs værksted, der så sender deres medarbejdere, som måske har været igennem noget mere intensivt forløb, så kommer de på kursus på noget opdatering en gang om året. Det vil sige, at vi er så til træning 1 gang om året, og så resten af året spiller vi bare kampe. Det er jo helt fuldstændig sindssygt at tænke på, at det er sådan, det skal fungere. Det er ikke engang Old Boys spiller på den måde. Nej. Og der vil vi jo passe lige ind. Jo. Fuldstændig. Nogle af jeres veteran. Ja, det tror jeg. Og igen, lige for runden af, det er det samme med lærlingen. De træner, når de er på skole. Men det er jo kun 5 uger ad gangen. Ja, de burde jo faktisk træne hele tiden, hvis man skal være lidt. Jeg ved godt, nogen og det, behov for. Det står der jo også i deres uddannelsesmål. Der er jo en masse ting, de skal gøre i det mellemliggende forløb, når de er på skole, imellem skoleopholdene. Og jeg tror simpelthen, at det Sølve, han siger, det er helt rigtigt. Der er altså nogle af de her lærlinge. Jeg tror enten, så får du lov at gå og bare lave noget service og gå og røvkede dig, eller også så får du for mange opgaver på dine skuldre, og så bliver du egentlig overbelastet. Så derfor tror jeg, at vi har stort frafald. Fordi jeg tror, at hvis man var bedre til at have de gode svende, der have en lærling med som følge, så ville vi få nogle langt bedre lærlinge. Og det ser vi jo også, at de værksteder, som er sindssygt dygtige til at uddanne lærlingen, de har heller ikke på samme måde brug for arbejdskraft. Det er ikke dem, der står og råber på arbejdskraft, fordi de skaber dem jo selv. Og man kan sige, man skulle jo gerne kunne skabe nogle lærlinge på sit eget værksted, man gerne vil have som svende. Det må jo være målet. Så det er en god fødekæde i hvert fald. Jamen det er det da. Og så skulle man gerne skabe nogle lærlinge, som man måske endda står og er lidt ked af, at man ikke har plads til. Så er det jo helt perfekt, ikke? Kunne man ikke også, hvis man nu vender den helt på hovedet, og så tænker, I er jo gamle nok til, at måske begge to kan I huske Windows 95? Ja, det kan jeg godt. Hvor var det, der skete med Windows 95? Det er lidt i tvivl om lige, hvad du snakker om, men... Jamen, det var det helt store, lidt ligesom elbilerne, det skulle bare ind, og det endte med at blive en eklatant hul maveplasker. Det blev hurtigt erstattet med 98. Det blev hurtigt erstattet med 98, og hvad der ikke lavet fra. Det, jeg mener med det, er, at vi er jo lige inde i en eller anden form for evolution, i hvert fald. Og det er jo også noget, jeg tænker, der genererer også tiden. I to nørder jo meget i det. I har dem jo på skole flere gange. Altså, der er nogle udfordringer med de her elbiler. Men kunne man ikke vente dem om at så sige til forbrugerne, I må lige basse lidt ned en gang, og lige give os tid til at undersøge det her? Det tror jeg gerne, forbrugeren vil, men nu har vi jo bare nogle politikere, der har bestemt, at det eneste... Jamen, det er jo ikke så meget det her med elbiler, men kunne man ikke forklare dem det på en eller anden måde, tænker jeg? Altså sige,
Bas lige ned en gang, fru Jensen. Vi bliver nødt til lige at Det er jo bare den her bil. Det er jo bare lidt svært, når dit primære køretøj, det er så blevet en elbil, som du har købt, og så kan du så ikke køre i den, fordi der er en eller anden fejl på den. Og det er jo det, der er en kæmpe udfordring. Det er jo, at salget er boomet fuldstændig vildt, og hverken fabrikkerne eller værkstederne har måske alle svarene. Men Nogle af dem er jo ikke bagt færdig, altså bilerne. Nej, altså man kan også sige, at så må fru Jensen der slappe lige af og give os lige tid. Bilerne er også blevet lidt, de er blevet så komplekse for os efterhånden, og vi er jo ikke vant til i 50 år at arbejde på benzin- og dieselmotorer, men vi er ikke vant til at arbejde på den her måde, som det nu skal arbejde på med de her nye biler. Og som Mads siger, altså, fru Jensen, hun vil jo gerne have sin bil at køre i, fordi det er hendes primære køretøj, men nogle gange, så savner man lidt forståelse også for, at det er noget ny teknologi, du har købt. Giv os lige den her ekstra time eller 2 eller dag til at finde frem til, hvad fejlen er, så får du det lækre køretøj igen. Jo, det er der. Jamen, det skal bare spille, ikke også? Vi tillader... Prøv det vand, jeg tager lige en tår af min vand her. Og kan vi ikke også du fik der noget at drikke derinde? Ja, kan vi ikke også allerede nu kåre den mest stilede også på podcast til at være Sølve? Altså, det er gennemført, ikke? Jamen, jeg var slet ikke klar over, at vi kørte... Jeg synes egentlig, da jeg lige greb en skjort i skabet i morges, der synes jeg egentlig, jeg var ret langt frem i skolen. Jeg troede, jeg pikkede med mine Elvis-briller, men det gjorde jeg jo ikke. Altså, jeg synes, når man lægger op til tema, så skal man køre tema. Men jeg vidste ikke, det var hyttesko og hørebukser og stråhat. Det er en sommerpodcast. Ja, jo. Ja, det må man sige, og jeg sveder også, det kan jeg lige så godt sige. Det er varmt. Nå. Der. Det har jeg slet ikke lagt mærke til. Nej. Men bare lige for at tage den, fordi jeg kunne godt nogle gange tænke, fordi jeg kan jo huske Windows 95, der var jeg netop også i IT-branchen, og det var det var blevet hypet, og så sagde det bare, hold os med fejl. Og jeg kan ikke huske, hvordan man gjorde andet, men man panikkede voldsomt dengang, for der var alle mulige opdateringer. Men jeg kunne godt tænke mig, hvis man kunne. Det er svært at kommunikere, det ved jeg godt. Men det er simpelthen også, når man hører slutbrugere, man hører sin familie, fordi de ved, at man laver noget med biler, så de spørger, er det ikke for dårligt, og det er ikke for dårligt. Der har jeg jo mange gange lyst til at sige, jamen, og det er nyt for alle. Helt enig, Claus. Og der er jo der er rigtig mange søde, rare kunder, der har masser af tålmodighed, og så er der også en rigtig, rigtig mange, der ikke har det. Og for det vi har nordjyder. Ja, nej, det er jo det mest tålmodige mennesker derude ved. At være nordjyde, det er jo nogen kalder måske privilegie. Vi andre, vi siger bare, at vi er taknemmelige. Jeg har nogle sindssyge fugle. Kan vi vi har jo gode offentlig transport. Infrastrukturen er jo helt i top, så at undvære bilen. Ja, prøv her. I har alle de motorveje, vi andre skal have, så lad være med det der baglæbe. Så sender vi nogle HT-busser. Ligesom den her diskussion, der er om ulve. Ikke? Jeg skal bare komme nogle år med nogle ulve, så kan vi sende nogle HT-busser her, hvis jeg får med motorvej. Ja, jamen det. Godt. Er det ikke det? Jo, fint. Okay. Så vi er enige om, at man kunne godt drømme om, at forbrugerne også lidt var med på holdet nogle gange. Altså, jo, men... Fordi der er jo et balaver. Vi har jo også en journalist, kunden for helvede, kalder ham, render rundt og også har travlt med her. Nå, har vi? Ja, vi har lidt inden der. Jeg vil ikke nævne nogen navn. Men der er jo meget af det der. Jeg ved jo også, at FDM har jo også sindssygt travlt på godt og ondt i det. Ikke? Altså, der er virkelig tryk på... Det buller jo også derude af for dem på elbilsdelen. Og vi skal bare være ops på... Jeg kunne godt drømme om, at værkstederne, de havde sådan en... De havde lige sådan en lydfil, de kunne klappe i bilen, som var sådan en almindelig 4-taks dieselmotor, som kunne give sådan en basal bundstøj. Fordi vi har jo støj og vibrationer, vi har, min varmepumpe, den kører, jeg kan høre kompressoren. Ja, men det kan man også i en almindelig bil. Nej, jeg kan aldrig høre den i min gamle bil. Nej, fordi din dieselmotor stod og tøffede, ikke? Tak. Jeg kan mærke, at der er nogle vibrationer. Jamen, det er ikke anderledes, end det var i din gamle bil. De har en forventning om, at deres elbil, den skal være fuldstændig lydløs. Der skal ikke mærkes, at vi kører 130. Fuldstændig ligegyldigt om Vejdirektoratet, de så ikke har lagt asfalt længe, men det skal ikke kunne mærkes. Og så har man... skal snakke med nogle flere kunder. Så har vi sådan nogle telematiksystemer, hvor vi jo kan se, hvor bilen er henne på en app. Og Gud nåede at trøste dig, hvis der lige er dårlig GSM-dækning, det hedder det ikke, men dårlig 4 eller 5G-dækning, der hvor bilen holder, så jeg ikke kan se min bil. Det skal jeg kunne. 24/7. Ja. Jeg tror også, der er mange kunder, som har... Nu snakker vi E.T. og Picanto og Opper og den slags tidligere, men det var selvfølgelig også en ny bil for kunden, men måske en anden prisklasse end de biler, de køber i dag. Og der er en forventning til, når man køber en bil til 200.000 plus, at så er alle de der ting i orden. Jeg var også på et værksted engang, hvor der blev solgt nye biler i 1.500.000 kroners klassen, og folk forventede jo, at
at det kørte som en E-klasse Mercedes. Ja. Og der ikke skulle være en lyd, og der måtte ikke være en knirkelyd fra et sæde, man satte sig i, eller noget som helst. Men man kunne jo ikke stå og sige til kunden, jamen, hallo, du har købt en bil til 150.000. Hvis vi trækker afgifter og det hele fra, så koster den måske 20 eller 25. Altså en Stiga Park eller sådan en Stiga Ride, sådan en havetraktor der, det er næsten samme Ja, niveau, så- vi Det er kører altså på. også noget af et køretøj, der bliver op som benchmark der. Helt enig, helt enig. Men der er også Så vibrationer. der er helt klart noget, altså kundens forventning og forklare kunden, at det er et avanceret stykke køretøj, man har købt, og vi er selvfølgelig ked af, at du må undvære den, men vær over med os. Men så kan der i hvert fald være et budskab her, for hvis vi vender tilbage til noget af det, I sagde i starten med, at der kunne godt på salgsdelen, kunne der måske godt gøre sådan en lille smule mere ud af den der teknik ting, at man får forklaret kunden, at det er altså kunderne tager også, hvad kan man sige, et ordentligt leap i teknologi Det gør det. fra en, nu holder jeg lige en Golf stationcar der, og ikke lige den, men for de der standard TSI-motorer, den der, altså det er jo det hele, der har taget et leap. Det er jo ikke kun selve motoren, kan man sige. Det er jo Nej, var det bare drivlinjen? Ja, det er det, jeg mener. Altså, det er jo hele bilen, der har virkelig har Det er jo løftet bilen, sig. der lige pludselig er online hele tiden. Det er ADAS-systemer, det er LED-lygter, det er jo det er hele pivetøjet også. Så det er jo, på de sidste 10 år er det jo et vanvittigt spring, vi har taget på den konto. Ja, der er 5 år ved at våge. Ja, jo, men vi har jo... Afgifterne forsvandt på, så har vi jo virkelig kunnet... Men vi har jo set ADAS tage sit indtog for 10 år siden, og så fremad, ikke også? Og der er det jo... Altså, ja, de første gange, vi kørte kursus i LED-lygter, ikke også? Der var det jo Spitzenklasse, det var Audi A8, det var de biler, der havde den slags ting, og nu sidder det på alle biler. Så altså... Og man kan sige lige nu, jeg ved ikke, om nogen af jer har set det, men jeg har set på Facebook, at Tesla er kommet med FSD. Jeg har prøvet det. Ja, og det kan køre selv, og det fortæller meget om, hvor man er henne teknologisk, ikke? Og alt det, der skal spille sammen for at få sådan et system til overhovedet at kunne fungere, det er jo, det er jo voldsomt. Ja, jeg bliver nødt til at sige, at jeg var meget imponeret. Det må jeg indrømme. Ja. Jeg fik lov til at køre en time i sådan en, sidde bag rattet. Ja. I bogstavelig stand. Det var jeg sgu imponeret over. Det er jo altså en tablet på hjul, som nogen siger, man har købt. Med en bunke kameraer på, Ja, så den kan læse og se selv. Det var meget imponerende, vil jeg sige. Ja. Men man har jo kun det længe, faktisk. Altså ikke bare det er- Tesla, men Volvo har jo egentlig også Mercedes har kun det mange. Ja, Så, men nu kommer det. ja. Ja, jamen, altså nu bliver det jo så bare mere udbredt, og der kan man sige, som mange andre ting, så er det jo der, hvor udviklingen den buller på, og det er nok, jeg tror, der er rigtig mange politikere, der er bange for at have nej-hatten på. Så jeg tror også meget, at det her det kommer igennem, uden der måske er nogen, der har set helt konsekvenserne af den. Jeg tror ikke, man har tænkt den til enden. FSD. Der var lidt negativt der, Mads. Det kan jeg godt. Jamen, det er bare... Jeg tænker bare, at der er mange komplikationer. De har allerede kørt 20 millioner kilometer i Holland. Ja, FSD. ja. Det vidste du godt, ikke? Ja. For det har du også selvfølgelig set med en video. Ja, der følger altid ja, video. afprøvet, ja. Nå. De første kommentarer på din video, det er altid Mads eller mig. Jo. Ja. Og det er også de mest negative. Hold da op, jeg fik vækket nogle, da jeg kaldte dem Tesla-menigheden. Der kommer altså nogen frem, Ja. der mente, en lille øje for plastik i en Mercedes. Ja, videre. Ikke? Tesla-menighed. Det er noget andet. Så vi tager på. Men lad os lige bede, fordi I er jo super nørder. Det er derfor, jeg synes, det er altid en fornøjelse at være sammen Er det med, positivt eller negativt? det er nørder er super positivt. Okay, godt så. Tak. Det er det. Og det synes jeg også, man skal til at vende i branchen, som vi også står og snakker om noget andet. Man skal sgu til at dyrke nogle af dem. Det er, der Hvorfor er snakkede I så meget, inden jeg var med? fordi du rendte jo rundt og lavede alt muligt. Ja. Hentede colaer hele tiden. Hvilket er okay. Det er slet ikke det. Men det, jeg vil mene med det, det er jo, at der er jo stadig den her sortfingsmekanik, hvis vi kalder den, den er ikke noget forkert i. Jeg synes jo bare godt, man kan dyrke den anden. Altså, der er virkelig brug for nogen, der synes, det er gigasjovt, også som I to gør. Det er i hvert fald det, jeg mærker, når jeg er sammen. Altså, Jo, helt bestemt. Altså, det er jo... Og det er jo på mange måder lidt ærgerligt, fordi at nogle af de mekanikere, der kommer ind, eller nogle af de lærlinge, der kommer ind og rigtig gerne vil have sortfingre, bliver jo en lille smule skuffet, hvis ikke de får det. Og der er jo så den helt anden store del, som har valgt det fra, fordi de tænker, det vil de ikke have. Mm. Så jo, det... Man kan sige, en af mine og Masses fornemmeste opgaver, det er at vække den der nørd i de teknikere, der kommer på vores efteruddannelseskurser. De er der. Så Mads og jeg skal bare vække ham til live og vise, at det her det er mega fedt, og at nørde i, og alle de ting, man kan, fordi man fokuserer rigtig meget på den der fossilmotor stadigvæk, at den men når den forsvinder, hvad skal vi så? Der er så meget andet, man kan nørde i. Og hvis man lige får trigget den der, trykker på den knap, jamen så kan man se, at de lever lidt op, de her. de sætter Også lyset. De sætter nu- nye lys. Ja. Ja. Også nogle af de her sortmekanikere.
Jeg synes jo faktisk, at vi ser jo faktisk rigtig mange, altså, som har været i faget i mange år, og som har været med til karburatoren, og som har været med til platinerne. Nej, jamen, det er også et dejligt ord. Nej, men altså, vi har masser af mekanikere, 50 plus, som jo kan se... Det kan med at være 50 plus. Jamen, der er overhovedet ikke noget galt i to med at være 50 plus, det siger jeg ikke. Skal du passe på, Mads. Ja. I er så dumme. Nå, men jeg vil bare sige, at hvis du ikke har været hvis nu ikke du har været med på toget, på tekniktoget, og du er blevet 50, så kan det godt være svært at hoppe på det. Men fuldstændig som Sølve han siger, så prikker vi lige det rigtige sted. Vi prikker lige der i såret, hvor man lige kan vække den der indre nørd. Og så kan man jo se, hvordan de blomster, hvor de siger, hold da kæft, mand. Det bliver jo ikke bare bytte til nyt. Der er jo masser at give gas på her. Og så er de jo klar igen, fordi de har stået førhen og været mere diagnosebaseret på deres arbejde. Og tabt sutten lidt, måske fordi de tænker, at nu kan vi ikke lave noget diagnose mere. Når du så lige viser dem, prøv nu at høre her, ligesom I gjorde det engang, kan du huske, du gjorde det der? Og det der trick, du kunne, det er, hvis nu vi lige omsætter det, og så kan du faktisk bruge det sådan her. Jamen, det er jo som, de får jo julelys i øjnene. Man kan jo sige, sige, at evolutionen har været fra karburatoren og platiner over elektronisk tænding og common rail systemer osv. Så vi har haft det der spring hele tiden i noget nyt, moderne, og hvad fanden er det her for noget, undskyld jeg bander, men hvad søren er det her for noget, og så videre og så videre. Nu er det bare over i elbiler. Men det skifte har måske også været lidt større, end vi egentlig reelt set var klar til måske. Ja, det var det måske nok, fordi jeg kan huske, i 2011, nu kommer elbiler. Nu kan jeg godt sige, at nu kører vi bare elbilskurser. Nu bygger vi nu så I, og lige for de der var jo dem, der dukkede op der. Ja, men vi tænkte, nu skal værkstederne virkelig klædes på til det her, fordi det her, det eksploderer. Nu skal I bare se. I skal have handsker, briller, hele muligheden. Ja, i 16, så prøver vi igen. Nu skal og så klip til tredje gang, så nu lykkedes det. Ja, men det er, altså, vi har snakket om det før, fordi at vi kan virkelig gå ind, når nu vi har haft vores database med alt kursmateriale i Frederikshavn. Altså, du kunne se sådan med de der 2-3 års mellemrum, så troede vi, nu har vi gennembruddet. På et tidspunkt, der lavede jeg også en frygtelig masse på CNG, altså gas. Ja. Fordi alle sammen, de startede jo op med gasbiler. Det var det næste nye. Det skete ingenting. Nej. Altså. Jeg tror da på motorshow i Frankfurt vel i 2019, der tror jeg stadigvæk Folkevogn, de har en hel portefølje med biler på gas. Ja, stærkt. Lige inden corona. Var det ikke også noget, det var Saab, der gik ind i det der rapsolie, ikke? Og alt muligt andet, der også prøvede på et tidspunkt. Der har været alt muligt. Hvem er Saab? Ja. SAA, hedder de så SAAB? Eller? Nej. Draken? Nej. Draken. Nå. Men lad mig lige blive ved den så, fordi så kan I lige hjælpe mig. Fordi I er jo nørder, og nu er jeg jo selv i de her 5 år, hvor elbilerne er blusset op, og hele tiden hørt den her om, at vi er i gang med at købe de nye fladskærm. De er uddateret lige om 2 til 3 år, men i de 5 år, synes jeg faktisk ikke, de er det. Altså, vi er jo stadig, du har jo virkelig gammel elbil. Nu er den ikke der mere, men den står lige der. Den står lige der, nu har jeg sat en ny flot. Ja, ikke så gammel. Ja. Men du har en gammel en, og Renault Zoe tuller jo stadig rundt faktisk i ret stort antal. Ja. Men er vi der, eller er det sådan en, man bliver ved med at sige, pas nu på med at købe, for det bliver den nye fladskærm? Jeg synes det jo ikke endnu. Men hvordan, når I kigger på udviklingen, hvad tænker du så, at man skal lige vare sig, eller er det bare springe på, hvis man skal ud og have en ny bil? Det er bare at springe på. Fordi nu sagde du selv, du har været i IT-branchen og så videre og så videre. Jeg har også arbejdet med IT i mange år, og computer og den slags, og mødt rigtig mange mennesker, at de vil ikke købe et eller andet stykke grej, fordi lige om lidt, så kommer der nok noget nyt. Og hvis man tænker det der, og det er det samme med biler, hvis man tænker den der hele vejen igennem, så får du aldrig en bil. Fordi så venter du jo hele tiden. Så skal du bare finde den Thor GTD'er, og så køb den. Nævnte jeg tidligere, jeg har et stykke vogntog, du var frem med bilkortene der. Ja. Nævnte jeg, at jeg har jo snakket de her elbiler i 15 år snart, og synes, det er fed teknologi og alle de her forskellige ting. Jeg fik en elbil sidste uge først. Altså, fordi den står lige. Jeg har ventet. På det helt rigtige til. Det har også været nær måske, fordi det spiller også en rolle. Men hvis man ved, hvad du har købt, det skal nok være, man nævnte, så er du uden tvivl af. Ej, sorry. Det ikke være jeg kommer her i en lånbil. Hvad fanden skal jeg sige? Jo. Nej, men altså, jeg mener, det er bare at springe på. Ja. Køb den bil, du synes er fed, og den, der tiltaler dig. Og så lad være med at tænke på mere. Fordi det er jo det, man gør med al teknologi. Når du har købt den der fladskærm der, og den kan lige nøjagtigt det, du gerne vil have den til, jamen så stopper du også med at kigge på, hvad alle andre fladskærme de kan. Så nyder du
det der billede. Ja, det lyder som om at blive gift. Men... Nej, han har jo ret, fordi du kan jo godt sige, at her så får jeg et stort værditab på den her bil. Jamen det jo, hvis du sælger den om et halvt år. Men hvis nu du har, altså, der var en, der var forbi mig og spurgte med hensyn til, hvad for en bil han skulle købe og sådan noget der, og siger, jamen det er fordi, vi vil bytte den Audi, vi har, fordi den er 10 år nu, og den har vi haft for ny. Så er det jo lige godt, hvad du køber. Hvis du vil have den i 10 år, så er det jo lige meget. Ja, fordi, så altså, har du afskrevet den, kan man sige. Og du kan sige, du kan jo sige, så er det jo ikke vigtigt. Man kan ikke lige blive det teknologisk. Er de så outdated, hvis jeg har købt en bil for 5 år siden? Hvis vi lige tager den. Er de outdated? Jamen, ikke nødvendigvis. Du kan da kigge på en Model 3. Og der findes også andre. Nej, de er absolut ikke outdated. Jamen, så tag Folkevogns ID. Nej, så tag lige Folkevogns ID-linje, ikke også? Der kommer jo hele tiden for hvert modelår nogle nye ting til. Og så men det gjorde det også før jo. Ja, det gjorde så. Nej, så vil jeg så lige vente til år efter, fordi nu vil jeg gerne have, at den har vehicle to grid, ikke? Så vil jeg gerne lige vente til eller vehicle to load. Så venter jeg lige et år mere, fordi så får jeg camper mode. Så venter jeg lige et år mere, for så kan jeg forvarme mit batteri. Men altså, det er jo ikke det, der som sådan vælter verden. Altså nu ligger jeg og futter rundt i sådan en gammel BMW i3 fra 2013, ikke? Jo, det siger også lidt om dig. Er du glad for det? Jeg er da mega glad for min BMW. 7 kW batteri, timer batteri. Nej. Det lille, den der hedder 60A, det er vel 18. Ikke? Men altså, jeg skal køre 15 km på arbejde, så skal jeg køre 15 km hjem igen. Ja, er det. Og selvom jeg skal køre ned og besøge Sølve, så tager jeg også den. Men lad os så lige tage den, fordi jeg ved, du har lavet batteritest på den gange 1000. Ja. Ikke? Og det er jo, jeg kan ikke huske tallet, men det er i hvert fald oppe i 80'erne, ja. jeg husker. Jamen, det er det. At der stadig er tilbage. Ja, batteriet, kan man sige. Noget. Men det er også, som Sølve siger før, så det er egentlig også bare mere, så der er ikke noget til hinder. Jeg er med på, at der kan være funktioner, man ikke kan få. Men det er jo ligesom, hvad man køber uger og iPads og hvad man ellers har. Og sådan er det altid. Men sådan, jeg mener, outdated, som man hører på et tidspunkt, det var jo, at så kan de lige pludselig bare nærmest ikke køre. Men det er jo så i hvert fald også det, jeg hører. Det er ikke så hurtigt går det heller ikke med udviklingen. Nej, og det er jo ikke anderledes end alt muligt andet, der bliver gammelt, og ting, der var smartere, der måske bliver bedre, men der er også ting, der bliver dårligere. Altså, der er jo nogen, der vælger den bestemte Tesla Model 3, fordi hvis det er den, der er nyere, så har den kun kamera, så har den ikke parkeringssensor, fordi så er det blevet sparet væk, og alt sådan noget pjat. Sådan det er jo altid, altså, det ændrer sig jo ikke. Altså, Sølve har helt ret, det er bare at gå ud og købe, og så jo dyrere en elbil du køber, jo flere penge taber. Sådan er det jo, det er ligesom at købe alle mulige andre biler. Hvis du køber en elbil til 1 million, så taber du jo flere penge, hvis du køber en til 250. Jeg var ikke klar over, at vi var på at komme med økonomikursus, men... Nej, men... Nej, jeg ved, hvad du mener. Nu driller jeg dig, men... Nej, men det er jo bare fakta. Men biler har jo altid bare været en dårlig investering, men du køber en specifik... Sådan er det jo bare, men altså, hvis du gerne vil have noget godt at køre i, så køb dig det, og hvis pengene er til det, altså... Men det er også bare for at høre, for at fjerne den myte lidt, at det fordi du... Man kan jo nu ikke få at være efter Sølves bil igen, og så alligevel ikke, fordi... Men du har jo købt en ny... Og kan man sige, en gammel model, uden at være efter den. Ja, men til gengæld med 7 års garanti. Jo, når man forstår mig ret, at den... Men det er jo også... Uden at nævne, hvilket mærke det er. Uden at være hvilket mærke det er, 7 års garanti. Men det pointerer jo egentlig også, eller pointerer jo ikke, men det pointerer vel også det, jeg siger, at den bil kan de jo bare stadig sælge. Ja. Så det kværner jo myten om, at fordi den er jo nogle år på banen i teknik. Men har den rigtig pris stadig og alt noget, så kan de jo sælge den stadig uden problemer. Jamen, det er ikke så lang tid siden, at jeg var på tur med en af gutterne ned fra NCG, hvor vi kørte med søsterbilen Hyundai'en en tur til Holland. Og den holder en forrygende effektivitet, selvom det var i snevejr. Ja. Og med et lille batteri. Ja. Jamen, så lavede vi bare et par gange. Det gik fint. Vi kørte til Rotterdam. Det var overhovedet ikke noget problem. Lige præcis. Og nu er jeg så 50 plus, så jeg har ikke travlt. Du er kommet i dit livs efterår alligevel? Ja, eller hvad? det må jeg være. Jamen, men jeg skal lige sige... Så burde det være en cabriolet, og det er det jo ikke. Jeg skal lige sige, jeg har stadigvæk min gode gamle Astra G. Der er faktisk det egentlig din 50-årskrise, den der? Fordi din motorcykel er jo din 40-årskrise. Er det så din 50-årskrise? Det må være elbil. Men der er ikke en cabriolet på vej så? Ja, det ved man ikke. Nej, okay. Det er faktisk sjovt nede på Mommark. Der er en af de ansatte dernede, der har en Astra ligesom dig. Ja. Så første gang jeg kom derned, da jeg startede dernede, så måtte jeg jo lige gå over og spørge Mads Christian, og så sige, er Sølve her i dag? Ja. For jeg kender ikke andre, der har sådan en. Samme farver, det hele. Jeg bliver nødt til lige at spørge, er Sølve her i dag? For det ville være meget mærkeligt. Så kunne det også være en velkomstkomité, at du tager ned for at sige, kør fra Frederikshavn til Mommark. Bare for at stå med et flag, ligesom Jolsenbanden. Og så vi ses næste uge, Claus. Nej, det er ikke det.
Ej, det er stærkt. Det er godt, du har købt en ny bil. Ja. Og du også ligesom kan sige, bare køb. Det tog dig så 15 år. Ja. Men ja. Nå, Ja. jeg køber jo kun sådan nogle gamle nogen. ja, det gør jeg. Jeg har jo ikke råd til andet. Jeg har en gammel Volvo V70. Nå, men jeg køber Der er- gamle elbiler. Der er fra 2001. Den kører ikke på el. Nej. Men Endnu. Men selvom det har været sådan nogle... Ja, men sådan en gammel BMW, de kører jo, altså. Ja. Gå nu ind, Google, hvad for nogle børnesygdomme der er på. Der er ChatGPT og alt muligt andet pjat. Gå ind på der skal man bilbasen og passe se, hvad der er af værditab på den bil. Og Det bedste sammenligne sted, man altid stadig søger information. Ved I, hvor det er? det. Det er elbil.dk. Nå, jeg tror, vi var ved at reklamere. Nej, vi laver ikke noget reklame i dag. Nå. Det er hestenettet. Hestene. Det er rigtigt. Og det har det altid været. Det har det altid været. Ja. Om du skal lave en dagmartærte, Ja. eller finde børnesygdom på din elbil. Ja. Hestenettet.dk. Yes. Det burde jeg vide, faktisk. Ja. I kid you not. Det er faktisk også bevist, at ChatGPT, hvis den skal finde noget, og den er desperat, og den ikke kan finde noget faktisk, så går den ind og søger på hestenettet. Ja, den henviser til hestenettet. Ja. Altså, det kan jeg simpelthen... det bliver jeg nødt til at skal have bevis for. Det tror jeg, det er en and i stedet. Nej. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Hestenettet er et sted, hvor du kan få alt at vide. Ja. Vi er enige om, det er et community for nogen med heste. Nej. Det er det ikke. Det er community for alt efterhånden. Det startede, Det er rigtigt. Hens name er det, Ja, men det er, kid you not, det er stedet, hvor du kan finde alt. Også børnesygdomme på biler. Ja. Godt. Aldrig været derinde. Nej, men det er, så er du gået glip af noget. Hestenettet.dk. Ja. Sidste spørgsmål, gutter. Fordi vi er jo på vej modsat det der med, at der selvfølgelig er, at man kan købe fladskærm og sådan noget. Bilerne skal nok køre, det er slet ikke det. Men noget, der også lige rykker nu, og nu har Polestar som de sidste jo sammen med Clever lavet den her integration mellem bil og hus. Vi ved ikke for igen, for godt sige, det er en disclaimer med Ilias kender vi alle sammen. Jeg har også haft ham med i podcast, men også et godt menneske, kan jo virkelig godt lide Vehicles Grid. Det kan en masse ting. Men kan I den undervisningssituation, I er i, og de teknikere, I kender, og for den sags skyld også sælgeren, kan vi også tage med, grue lidt for den dag, hvor bilen bliver så connected til huset. Altså den rådgivningsopgave, som vi jo allerede har været lidt efter, uddannelse, træning, den rådgivningsopgave, der kommer lige om lidt, når bilen bliver klistret på ens hus, mere end den er i dag med en lader, men hvor de to ting skal begynde at snakke sammen, og man skal gemme lidt strøm på den ene og på den anden. Og... Det bliver piece of cake. Nå, okay. Sølve? Ja, Nå, det var ikke det. Jo, det var et godt svar. Så fik du ikke det svar, du søgte. Så tog du det ved jeg ikke. Yes, godt så. Nej, altså, vi ved det jo ikke nu, om det skaber en masse udfordringer eller ej. Altså, Det ved jeg selv, eller jeg ved, at Mads ikke helt mener det, han sagde, tror jeg. Nej, men vi er jo klar til at tage det, når det kommer, vil jeg sige. Vi har jo allerede nu rodet en del med V2L og den slags, og jeg er helt sikker på, at vi også er klar til næste step, Vehicle to Grid. Der er noget med rådgivning til kunder, som du var inde på tidligere, altså fra sælgers side af, noget som kunden skal sætte sig ind i. Og jeg vil sige, jeg tror også på, at de kunder, der køber en bil med V2G og vil udnytte det og har batteri og solceller og den slags derhjemme, de er også så tilpas nørdede, at de har sat sig ind i, hvad det betyder at have det her køretøj, og hvordan det virker, det samspil mellem køretøjer og hus. Det tror jeg faktisk på, at de er. Jeg tænker bare, ud for det jeg hører, det er, så kommer der en eller anden fejl. Du sætter ud din bil, din Polestar, bare for at tage den, fordi det er jo igen kredit for også at være modig og turde gøre det tilbage, som også vi lidt har været inde på her. Men så kommer der en eller anden fejl, og det første, de vil køre ned til, Absolut. Og det er det også i dag, når der kommer en ladefejl. Uanset hvad det er for en fejl, så vil man altid køre ned til teknikeren. Ja. Fordi det må alt andet end lige være noget galt med bilen. Det kan ikke ligge andre steder. Det mener jeg selvfølgelig. Min bror købte sig en ny ID4, og havde jo sin ladeboks koblet op på en eller anden appstyring, og bilen sat op til et eller andet, og så kommer han ud til den 2-3 gange, hvor den ikke har ladet op, og han er jo fuldstændig gasblå i ansigtet og ringer til mig, og det er hele helvede til sig. Jamen, det der app... Selvfølgelig ringer jeg til dig. Ja, det der app-pjat, for det... Det ville også være mærkeligt, hvis han ringer til mig. Ja. For nu det der app-pjat Så væk. han lader ordentlig hjælp jo. Ja, det er rigtigt. Tror du, han vil sige noget, eller skal jeg lade ham snakke nu? Ja, Bare lade ham snakke. Han er jo selvfølgelig også plus 50, så det vil måske egentlig være fint nok. Ja. Nå. Ja. Han er en flot fyr, ikke? Ja, jo, bestemt. Højere end dig. Ja, lidt. Han er jo min storebror. Jamen, det er også det, jeg mener, så han har været heldig. Større, ikke? Ja, jo. Storebror. Det er større storebror. Ja, sådan der. Men så er han jo mega sur over, at det ikke virker, og så får jeg ham til at slette alle de indstillinger, der er i den app, og så lad bilen køre. Lad nu din bil køre showet. Hvis du kun vil lade om natten, så lad bilen styre det. Det kan ikke nytte noget, at du har 2 ting, der konflikter. Og siden har der jo ikke været en eneste dag, hvor den ikke har ladt op til din skud.
Og det er jo klart, at det kan komme til at give nogle integrationsproblemer imellem de to ting. Altså imellem, hvad bilen vil tillade, og imellem, hvad ladeboksen vil, og hvad solcellerne vil, og selvfølgelig kan det. Så der bliver klart nogle kunder, der kommer ud til flade batterier, hvor den måske har trukket al strøm fra batteriet, i stedet for at lade den op. Og selvfølgelig bliver det. Men det er jo det game. Det er jo en læringsproces, ligesom alt muligt andet. Ja. Altså, vi har jo haft tusindvis af apps, vi kan koble op på bilerne. Det har man også fået styr på efterhånden, hvilke apps man godt kan gøre det med succes, og hvilke apps man måske bare skal holde sig fra. Ja. Og det samme vil der være med indstillinger, fordi uden tvivl er der en masse indstillinger i de her solcellesystemer, inverter, hvad de kan, og hvornår de skal det ene og det andet. Og det samme er det på bilerne. Og lurer mig om ikke, der kommer også nogle tredjeparts apps til at styre det her lidt mere smart. Det er jo faktisk egentlig noget, man godt kunne gå og vente på lidt, når du siger det, ikke? Ja, at de ingeniører, der egentlig har udviklet systemet, har tænkt, så er der nok nogen, der er lidt klogere end dem at udvikle. Eller vil det noget mere, om man vil. Eller vil det noget mere, ja. Ja, fordi det ville jo være helt fantastisk, hvis du kunne få den der komplette integration, der både kan kigge på bilens ladestatus, der kan kigge på, hvad prisen er på nettet, om solen skinner, hvad der er power, der er på inverteren, og det hele, og trække det sammen. Det vil jo være det, der vil være helt galt. Så du egentlig eller genialt, så du kan sidde og kigge på appen og se alle parametrene, og så trækker den det, der er smartest at gøre i momentet. Så selvfølgelig kan man lave sådan en AI-styring i den tid, vi er i nu. Det er klart. Altså, Home Assist er jo super populært op i tiden, hvor folk styrer alle de der ting helt automatisk. Så der skal nok blive noget. Ja, jeg tænker så, jeg hører jer sige, I frygter det ikke, men I er også klar på, at der kommer et eller andet. Altså, det skal man også uddanne sig i. Jo, og hele udviklingen i forhold til hvor hurtigt det går med vehicle to grid, kommer jo an på, om vi har nogle bilmærker, der sidder og er måske lidt konservative og tænker, det er klart, hvis min bil kører 160.000 på min kilometergaranti, men omvendt så har den egentlig afladt sig selv op så mange gange, fordi vi har brugt den i vehicle to grid. Ser vi det som en negativ ting, eller ser vi, at det kunne være fedt, vi er first mover? Det kommer helt an på, hvordan marketingsafdelingen får den solgt. For det er klart, hvis du banker igennem som et eller andet mærke og siger, nu går vi full monty på vehicle to grid, så har du jo et vanvittigt godt salgsparameter, selvom det så måske egentlig koster dig lidt på din batterigaranti, hvor du helt sikkert kommer til at have nogle større udgifter. Men det kan godt være, at det i sidste ende lønner sig at være first mover. Og så går det stærkt. Ja, altså nu nævner du Polestar, men vi kunne også nævne 2 koreanske bilmærker, som har kørt test på det samme, blandt andet i Holland og andre steder i verden, hvor det fungerer upklageligt. Så de begynder at komme stille og roligt, de har kørt sig. Ja, det har jo ulmet under overfladen. Hvad, er det 10 år siden, vi havde Mitsubishi'erne op, hvor de blev kørt test på dem også? Ja, Outlanderen. De brugte Outlanderen til samme projekt for 10 år siden. Ja. Mitsubishi Outlander. Ja. Plug-in hybrid. Ja. Nå, jeg er glad for at høre, jeg vil jo sende den her lille bid videre til Ilias. For han er virkelig også glad for det. Vehicle to grid. Altså, jeg tror ikke på, det bliver ikke vehicle to grid, der kommer til at redde verden. Det tror jeg ikke. Nej. Det tror jeg ikke. Men der kan også gøre det, Mads. Ja, jamen, det er rigtigt. Der reddet det her fuglehelvede, vi bor i her. Ja, undskyld. Ja, jo, men få styr på din Nej, men jeg skal så sige, at det var ikke mig, der valgte lokationen her, vil jeg sige. Jeg valgte det, fordi jeg blev lovet, hvad var det, burger-diplomer. Ja. Det er jo i dag. Ja, det der kører torsdag i Hirtshals. Det er også noget. Også dejlig elbil, den der. Ja, lækker. Ja, Den kører faktisk godt. Flot farve. Ja, også det her. Ja. Også politisk. Flot Ja, farve. også, ja. Så er det politisk? Den var lyserød. Ja. Skal vi sige det? Ja. Den anden, der kan tjekke det. Den var blå. Jeg kunne egentlig godt lige have tænkt mig her på bånden, inden vi slutter lige om lidt. Om vi ikke også kunne tage en episode en dag, hvor vi kigger måske lidt nørder ind i den her fejlsøgning via AI. Hvordan I tænker, det også kommer ind i. Altså lidt noget andet end det, vi har snakket nu. Ja. Men kigge ind i, fordi det tror jeg også, vi kunne bruge noget tid på. Det er vi slet ikke noget at vende i dag, men det kan måske også kræve en helt udsendelse. Kan det være en dag, hvor solen ikke skinner helt så meget? Men så kan vi tage et studie, så er det Sølve, der laver diplomer og burger næste gang. Ja, det er fint. Så gør vi det deroppe. Ja. Sølve, jeg skal også lige høre dig, hvad du går lidt og drømmer om. Du er jo den der tættest på pension af os 3. Så du kan jo ligesom se enden. Men inden du når dertil, hvad kunne du så godt tænke dig, at alt det her omkring træning og elbiler, hvad skulle det bare, for at den virkelig nejler den i Sølve-verden? Jamen, jeg vil sige, allerede nu, så er vi på så højt et niveau,
at jeg ved ikke, hvad der mere skulle til for at naile den sådan 100%. For jeg synes, nu skal man passe på med at rose sig selv og alle de forskellige ting. Jeg er jo ikke københavner, eller ikke noget om dem. Men jeg synes, at klø på og blive ved med at have interessen for de her ting, sådan at man virkelig kan være der for... Jeg vil virkelig være der for det danske bilbranche. Hvis der er nogen, der har overhovedet spørgsmål til noget som helst, så vil jeg gøre alt, hvad jeg kan for at dykke ned i det og give dem et ordentligt svar. Og det er sådan set mit mål, og har været altid. Det er at være ham, the go-to guy, hvis man har et spørgsmål omkring, lige nu der er det så EV, og give dem et ordentligt svar. Så det er mit mål hele tiden at ligge deroppe. Og jeg tænker også, at... Jamen, jeg skulle have spurgt dig til sidst, for jeg kunne godt tænke mig at slutte podcasten lige der, for det er virkelig dybt. Ja. Jamen, Og så er der et eller andet igen helt fucked med de fugle her. Hvorfor ændrer den lyd til det der? men det kan være, det er en anden fugl. Nå, for helvede. Det har I flere. Tak, Sølv. Jeg synes faktisk, du var fedt. Men helt seriøst. Tak. Mads, du får samme spørgsmål. Jamen, den er jo svær at toppe op, men jeg vil jo sige, at Du kan også toppe ned, jo. Ja, det kan jeg også. Men nu Sølv, han har jo lige undervist i et par år mere end mig, men jeg har rundet 17 år som underviser i år, og det er vanvittigt, at du kan blive ved med at tweak den. Og jeg tror, at jeg kan tale på os begge tos vegne, når jeg kan sige, at det er det, vi piker på. Det er, når vi står med en eller anden udfordring, og så tænker vi, fuck, hvordan kan vi løse det her? Og så lige pludselig, så finder du en løsning. Det er en skopmåling, det er et dataparameter, det er en test med noget vibrationsudstyr, det er et nyt aspekt på det, det er et termokamera, det er et eller andet, der så gør, fuck, nu kan vi bare se det der, det er bare fedt. Og det er det, der hele tiden driver os. Det er den her mulighed for hele tiden at lave de her diagnoser, og ikke bare sætte os ned og give op, fordi på mange måder, så har vi været igennem en periode nu, hvor branchen mange gange ligesom har tænkt, nu er det slut, nu kan vi ikke fejlfinde, nu er det bare bytte til nyt. Og igen, så finder vi, det kunne man også lide det her, det kunne man også lide det her. Det er fedt. Og det er lysten til at blive ved med at udvikle det, til at holde branchen kørende, og til at afmystificere, at det er bare, det hele skal byttes. Og det er til at holde det nede på jorden, hvor det er brugbart, og hvor alle kan være med. Vi er herude, hvor kraverne ikke rigtig hænder. Så øl er du lige. Jeg tænker, at I bare lader podcasten fade ud med det, han sagde, og så sådan en krav, der bare... Vi er altid stille. Kan du køre den lyd videre, den der kravlyd? Ja, det kan jeg. Det gør den af sig selv. Det er ikke noget problem. Det er bare at sidde lige stille. Prøv lige at høre. Tusind tak for at deltage, både med lidt sjov spas også, men også i den grad seriøsitet, som jeg også kender jer for. Du var en fornøjelse. Det var mega hyggeligt. Ja. Tak. Er det nu, vi skal ind og have burger? Der er burger og diplomer nu. Tak. Tak for det, Sølv. Hey, en klapsalve.